Kom, klap nu med, for vi har gjort det godt. Hurra, hurra for rumski. Kom, buk eller nej, Ja, også dig. for du hjælper os godt på vej. Og klap, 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 klap. Den kunst vi har set, vil vi klappe stort af. Kurve, kurve. Komponisten til den skønne musik her i dag. Tchaikovsky, Tchaikovsky. Hurra! Bravo, Tchaikovsky. Og her har vi så dagens musik. Hør engang.